Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video. Det er simpelthen lidt tid siden, vi har fået lavet en video, og der er nogle årsager. Grund til, at jeg føler ikke, jeg har haft noget. Jeg føler virkelig ikke, jeg har haft overskud til det, og så har jeg ikke haft lyst. Og hvis jeg ikke har lyst, så laver jeg desværre ikke nogen videoer, fordi så bliver det bare noget lort. Og det gør det. Der bliver noget pis. Så nu er der så i hvert fald sommerferie, og jeg har lyst til at lave videoer. Jeg ved ikke med dig. Ja, hun kommer kun med den her. Men i hvert fald, der er simpelthen 100k pakker. 100k pakker, what the fuck? Vi gik bare lige ind og tænkte, wow, vi skal åbne nogle packs. Og så er der 100k pakker. Så vi skal simpelthen åbne nogle af de her 100k pakker. Og vi har simpelthen været så snart dumme at give EA penge. 750 kroner. Au. Vi starter simpelthen med at åbne 7,5k pakkerne. Simpelthen for lige, for at skabe spænding op til 100k pakkerne. Så skal vi skiftes? Ja. Vi tager 7 hver. 7 hver. Vi åbner den første. Kom så. Alaba. Alaba. Åh! Det er fair. Det var næsten godt. Jeg skal lige prøve sådan en spænding. Så fri det simpelthen lov til at åbne en pakke. Kan du for eksempel... Jeg tror ikke, du kan få en bedre pakke end mig. Det tror jeg. Jo, det kan jeg godt. Så kom. Nose pack straight down the wall. Der er en, der har set nogle FIFA-YouTuber, der var. Det er lige med næsen, det kommer. Chelsea-spiller, men det var sgu da lige... Det er da meget bedre end din. Ja, det er rigtig nok. Er det elbow? Ja. Elbow. Målmand. Nej. Rip. Solbrille. Solbrillepakken. Skal vi ikke begge to solbriller på? Jo, så tager jeg lige den på, og så tager jeg den. Det er en lille pande, den her. Hun snyder. Yes. Ja, lige præcis. Du rammer den overhovedet, ikke? Ja, Den der. sådan. Yes. Han er godt nok hurtigere. Wales. Han er lige så hurtig som dig. Hvor er det ondt. Nej, jeg er meget hurtigere end ham. Nej, du er langsom. Du snyder også. Kom så. Og lort. Hæften og lort. Det her, det er verdens bedste en. Hey, pik. Kom så. Blind. Ja, hold kæft noget lort. Han er blind. Godt, så skal vi have en, hvor vi begge to kigger væk. Så må vi være den. Og vi må kigge nu. Fuck noget lort. Ej, der er ged. hurtigt. Godt, så kom med en pakke. Kom med en pakke. Okay. Kom med en pakke. Okay. Hvad kan du, mand? Jeg kan meget. Så lad os se. Hvad kan du? Kom med en pakke. Vi gør blindheds. Det har vi jo lige gjort. Oh. Det er spændende der. Hold kæft. Noget bullshit. Saul. Ballepack. Vi laver en ballepack. Ja, forkert knap. Så er der ballepack. Fuck, det var godt. Det var meget bedre end alle dine packs. Jeg håber for ham, der han er mere glad. Så nu fører jeg med bedste packs. Nej, Jo, jeg har meget bedre packs end dig. jeg tager lige skopak. Ja. Med dine grimme sko. Ej, hvor er det dårligt det her. Hvor er det dårligt det her. Nej, hvor er det ringe. Nej. En rosa. Jeg så ved med sådan en, der er et eller andet galt. Ej. Hvad sker der for? Det var ikke god. Ej. Hvorfor er der rosa? De har problemer med butikken. Jeg skal give dig et problem med butikken. Sådan, kom så. Alaba. Ej. Pina. Okay, han var faktisk mega god. Ja, Det er faktisk fucking godt, vi fik ham. ja, så Og så fik vi Peris. Fuck, det er fedt. Fuck, jeg fører i dag. Jeg var en mega god packs. Nej, du får. Ej, Du du er får sådan også nogle lige sådan nogle dårlige ligesom mig. Nej, mine er mega gode. Ja, kom så. Ja. Yes, du får ikke en skid. Hold kæft, en lortepakke. Ej. De var lige så. Vi har en pakke af 7,5k pakken tilbage her hver. Så det bliver altså en lortpack. Ja. Så er vi sgu i gang. Joey. Så er det dig, din lille noob. Og det mærkelige håndtegn. Ej. Nej, lort. Jeg fik nøjer. Det gjorde du ikke. Så er vi simpelthen nået til 100k pakkerne. Kom nu, vi skal have noget godt her. Det er simpelthen 100k pakker. Vi har tænkt at åbne 5 af dem. Det tror jeg faktisk aldrig, jeg gjorde i en video, hvor vi åbnede 5 i en video. Vi skal i hvert fald åbne 500k pakker, og mig og Ida, vi vil begge to rigtig gerne åbne, som vi simpelthen laver sten, saks, papir, før hver pakke, om hvem der skal åbne hvilken. Sten, saks, papir nu. Yes! Ej, det er nosepack. Start ud med nosepacken. Kom nu, ja, kom nu. Ja! Hold kæft, noget lort. Ej, der er det god. Sten, saks, papir nu. Ja!
Pandebæk. Hvad? Pandebæk. Hold kæft, du ringer. Jeg griner. Så er det tredje pakke, og nu vil jeg fandme gerne åbne pakke snart. Er du klar? Ja. Sten, saks, papir, nu. Okay. Sten, saks, papir, nu. Og nu er vi nødt til at få et eller andet ordentligt. Virkeligt, Ida. Telefonpæk. Vi har betalt 750 kroner for det her. Og det er i hvert fald ikke 750 kroner, det kan jeg betale. Telefonpæk. Come on. Come on, guys. Come on. Lad os gøre det. Åh! Wow! Agrado! Åh, Bale! Bale! Company! No way! Telefon. High five, low five. Så fjerde pakke, og nu vil jeg virkelig gerne tage seriøst vinde en. Okay, er du klar på nu igen? Sten. Hvad? 3 saks? Sten, saks, papir, nu. Ja! Nej. Sådan, så får jeg lov til at åbne pakke. Okay, er vi klar, venner? Er vi klar, venner? Vi laver en elbow pack. Bam, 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 bam. Ja. Det er Louis. Hold kæft noget lort. Han er Narnia, eller? Så er det sidste 100k pakke. Og sidste chance for at få en af de der røde legendekort. Kom nu, virkelig. Det vil jeg sygt gerne. For det kunne være fedt. Sten, saks, papir, nu. Okay, Ida. Du åbner pakken. Ja. Trykker skip og det der, og så går hele vejen til højre, inden vi kigger, og så kigger vi bagefter, hvad vi får, okay? Kom så, lad os gøre det. Et eller andet nose eller noget. Ja. Okay, ikke. Det var du ikke. Vi kigger væk. Kom så. Vi er klar, Ida. Vi kigger på 3, 2, 1. Okay, Hugo Lloris. Okay, du kigger. Kom nu. Lige så stille. Ready? Ja! Vi fik simpelthen en, og går for 10k. Pis. Vi har simpelthen fået de her pakker her. Vi fik simpelthen Abde Vincola, som er en legende jo, som vi alle sammen kender og elsker. Og så fik vi simpelthen Aguero og Bale i den samme pakke. What the fuck? Rimelig insane simpelthen, så det har været faktisk en rigtig god pakkeåbning den her gang. Og det var lækkert, at I der ville være med. Men det var simpelthen den video for i dag, og jeg håber I kunne lide den. Jeg er ked af som sagt, at jeg ikke har fået lavet en video, men det har bare været sådan, at jeg ikke lige har haft lyst. Og så skal man heller ikke lave videoer. Det skal man ikke som YouTube. Man skal ikke lave videoer, hvis man ikke har lyst. Men nu er der i hvert fald sommerferie, masser af tid, masser af overskud, så der er i hvert fald videoer på vej. Jeg har sygt mange idéer. Jeg har så mange idéer, men jeg har bare ikke lige overvejet, eller ikke lige fået taget mig sammen til at lave dem. Så det er i hvert fald på vej, og vi er rundet 21.000 subscribers, og 20.000 subscribers special, den er simpelthen på vej, det ved jeg. Den har jeg fået filmet nogle klip af, men det skal lige sættes sammen, og de sidste klip skal filmes. Så som sagt, tusind tak fordi I så med. Og så husk at følge mig på de sociale medier som Instagram, Snapchat og Facebook og alle de der steder, som I kan finde nede i beskrivelsen. Og så tror jeg ellers mig I vil takke af for den her gang. Ja. Og så ses vi ellers ved. Okay.